Hej og velkommen til min første cool anmeldelse her på VBS' YouTube-kanal. I dag der har jeg testet Brunswick Edge Solid og Brunswick Edge Pearl, og jeg har sammenlignet det med min øjeblikkelige favoritkugle, Brunswick Quantum Forest. Som I kan se på optagelserne her, så er Brunswick Edge Solid, den er bedst for mig, når jeg holder mig lidt til højre. Den er relativt hurtigt, så bliver den svag og kan ikke skrue nok i bunden. Så det første slag jeg tager, der er Brunswick Edge Solid klart bedst. Så de næste par slag, der vil jeg sige, at min Quantum Forest Green er bedst. Den er lige lidt stærkere end Soliden og kan fortsætte lidt mere. Og når jeg kommer allerdybest, så vil I se en klar forbedring på Pearlen. Den er simpelthen for skidt snappy i starten og skruer for meget i bunden. Men når jeg kommer dybt nok, så ser den bedst ud.